Godmorgen. Så har vi sovet endnu en nat i vores bil, og faktisk det samme sted her i Karlslunde, fordi her var sikkert og trygt, og vi har været på besøg hos nogle venner inde i København. Så man nu vil gerne lige vise, hvordan bilen ser ud, når man har sovet ind i den. Så vi gør det sådan her. Så herinde kan man se bagagerummet og bagsædet, der er blevet lagt sammen. Så vi lavet vores lille geogærløs gardiner her, så vi kunne rulle for. Og så hænger vi nøglen til bilen dernede, så vi altid ved, hvad det er, når vi er låst. Der er faktisk ligge 2 personer lige her. Det fungerer rigtig fint. Når man sover inde i bilen, er det rigtig rart, at man lige kan rulle gardinet op, eller hvad hedder det, vinduet ned. Og det er lidt svært om natten, fordi der er masser af myg. Så derfor har vi lavet det her system, hvor jeg har købt noget billigt myggenet. Og så har jeg lige med det der myggenets tape på, eller velcro tape på. Og så kan man bare lige pille det af, så når man skal bruge det, så sætter man det nemt op igen. Og så piller man det af og gemmer det væk. Men det vil så kan man faktisk have sit vindue åbent om natten. Så bliver det ikke så varmt og heller ikke helt så dukket. Når vi nu også er ude her i det fri, så er det jo galt, så der lige er et toilet. Så er det rart at have et med. Så vi har købt vores eget toilet-telt. Men når vi så bare lige er ude her og hurtigt skal tisse, så stiller vi den faktisk bare lige her imellem de her 2 døre. Så viser vi her. Så her dørene, og hernede har vi toilettet. Lige nu er der ikke nogen pose på. Så jeg vil egentlig bare vise jer lige, hvordan bilen ser ud, når vi har sovet i den. Så herefter så sætter jeg lige billeder ind af Park for Night-appen, og hvor den her parkeringsplads den er i Karlslunde. Det var det for den gang her. Hej hej!